top 10 ting, man ikke må gøre på den der dims. Go! Drik alkohol. Kører 2 personer. Der er en grund til, at man ikke gør det derhjemme. Det var noget af en tur, det der. Kører baglæns. Kører uden cykelhjelm. Rampedalerne med knæerne. Kører uden tøj. Brænder sko. Brænder dæk. Tak for det. Tak fordi at I kiggede med.